Vi ankommer til G-fjorden. Det er sommer, I skal være glade. Det er sol. Nina, råb den. Hvad siger du? Nina? Hvad er der? Ja. Nina, råb den. Hvad siger du? Vi har lige været til vejledning i DHO, og nu har vi biologi. Ja, hun har så skriver jeg sådan. Jau. Update. Vi sidder i biologiteamen, og vi har været ude i større anlæg og fange nogle dyr. Så Mulan godt vil fortælle os om. Hvad har vi fundet, Mulan? Ja, vi har fundet nogle langt fætter her. Vi er på igen. Er du klar? Jeg er klar. Er der nogen, der gider at sige to biler, der boller? Girl, you make me wanna get you pregnant. Nu er vi rykket fra Rigus til kapselapparaten, og vi har lige sat grease på, og vi er på den fjerde latte. Så nu er der fest og glade dage i København. Kæft, det var markeret skæg, der lige var der.